Som sagt, vi har haft indbrud, og vi har været på et weekendophold, og vi kom hjem søndag kl. 11. Og da vi kom ind i køkkenet, der var køkkenet iskoldt. Og hvad var årsag til det? Det var, at den dør, den var brækket op med kobben, fuldstændig ødelægt, uventet var. Og da vi så kom ind i stuen, så observerede vi, at der manglede 3 pH-lamper. Og da vi kom herind, der observerede vi med det samme, at vores 5-armede pH-lamper, dem var fjernet. Simpelthen klippet af alene af. Og da vi kom ind i stuen, der fandt vi ud af, at der manglede 2 pH-lamper. En mindre pendel og en større pendel her. Også klippet af med en bitang. Væk er de. Det var heldig. Det var kun lamperne, de gik ud over. Min iPad, min telefon, lag på skrivebordet, den havde de ikke rørt ved. For det var noget positivt i den indbrud. En halv time efter vi var kommet os, så ringede vi til politiet, og de kom i løbet af en halv time for at lave en undersøgelse og en rapport over det, der er sket. Men det er meget, meget ubehageligt at komme hjem i ens bolig, når man kan se, at det var et indbrud. Det var forfærdeligt, men vi var lettet over, at det var kun gået ud over de 3 lamper, og ikke andet.